Tommerup Efterskole ligger på Midtfyn. Bag skolens fodbold-, musik- og teaterlinje er der et stærkt kristen værdigrundlag, som vægtes højt i hverdagen. Vor far, du som er i himlen. Hellig blev dit navn, kom dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores Maria skyld. Valentin Christensen er 17 år og går i 10. klasse. Hun har valgt skolen på baggrund af den kristne ånd. Så oprindeligt så var jeg på sådan en sommerlejr, hvor der var noget, hvor vi også havde aftenandagt og morgenandagt, og hvor vi også havde sådan en, eller vi lige sang en lille sang, inden vi spiste mad, og så foldede vi lige vores hænder og sådan, og så, og så vidste jeg jo, at jeg kunne kigge på en efterskole, hvor det havde det i sig, og det var en skole samtidig, så jeg kunne få det i en pakke. Og ja, det er nok også noget af det bedste, jeg har valgt som sådan. For Maria er det også en fordel at være sammen med andre unge om sin tro. Altså, jeg synes, man får et bedre fællesskab ved at bede sammen, og også hvis du har brug for bare lige at slappe af, og så er det også bare stille og roligt bare lige at tage foldhælderne, fordi herover føler du ikke nogen skam over at gøre det. Der er det bare, der kan bare være dig selv, og så bare lige tage en snak med vor herre, og så er det det. Men hun møder også fordomme om sit valg af efterskole. Der er nogen, der siger, nå okay, så beder I vel til Gud hver dag, altså. Og ja, det er da rigtigt nok, men det er ikke sådan noget, vi bruger en halv time på det, eller sådan noget. Det er bare lige at sige fader hvor, eller lige sige trosbekendelsen. Men for os så er kristendom betyder noget for os. Det er ikke fordi, at vi skal gøre det og det, og vi holder alle de regler, der er og sådan noget. Men vi har det godt med at sige, at vi er kristne, og det er det. Så tak den jeg priste Gud for al hans kærlighed. Jeg tror, at der er noget, og det føles godt egentlig at sige det, fordi det var så mærkeligt ikke at tro på noget overhovedet. Lad os blive 40 år. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores synd, som vi forlader vores skyld. Led os ikke i fristelse. På Tommerup Efterskole har de et ønske om at lære eleverne om forundring, taknemmelighed, ligeværd og næstekærlighed.